Og jeg står her med Pelle. Han er, som jeg har hørt med hans mor, så har han det jo lidt svært med både alene hjemme, men han har bestemt også svært med andre hunde. Han bider dem jo sådan set. Men kom, skal. Kom, Pelle. Nu skal jeg ned og møde de her to, hvis jeg kigger på dem. Der er to af vores hernede. To små hunde, det er to terrier. Og de er vant til at arbejde på den her måde. Ikke? Jeg tager dem med lige så stille og roligt. Han har ikke mødt dem før. Altså slet ikke fri. Han har mødt dem inde i hundestallen, men ikke hvor de kunne komme hen til hinanden. Så nu kigger han på dem, og du kan prøve at kigge på ham og se, hvordan han tager det. Lige så stille og roligt. Det har noget at gøre med, hvad jeg gør. Altså hvis jeg er afslappet omkring tingene, så bliver han også afslappet omkring tingene. Min hund ved godt, at hvis jeg ikke har sagt, at de må gå hen til ham, så gør det heller ikke. Og det hjælper ham jo selvfølgelig. Det gør det jo. Kom, Pelle. Ja, han vil også gerne lige op til Bettina. Han er lidt nervøs. Han er en nervøs hund. Og det er han, fordi at det er, at han normalt så vil han en stor gø og alle de her ting. Ikke? Af andre mennesker. Det gjorde han også, da han blev afleveret. Men nu er vi jo selvfølgelig gode nok. Nu kan vi se, hvad der lige sker der. Det var en hest, der lige bevægede sig. Det var det. Men prøv at se, han går ikke engang hen til dem. Han skal ikke klinke noget. Nej, fordi de er så ligeglade med ham. Og han vil gerne passes på. Og det bliver han så lige nu af Bettina, for det er hende, der går og, filmer. Og siger, hun er også gået med ham og trænet lidt med ham. Sådan uden hunden. Og derfor har han selvfølgelig også et forhold til hende. Så hun siger, det er fint, du kan passe på mig. Og det er jo lige præcis det, det handler om. Det er jo, at han bliver passet på. At han føler, han bliver passet på. Nu går han ud og er ude i virkeligheden, kan I se, ikke? Og lader han bare, honey, så får han lige den her retning. Når han bare lige, og han er, det foregår faktisk sådan, at når han går hen, så snuser han kan være glad og vifte med halen, og så lige pludselig siger det hak. Så siger honey, det er fint. Så man gør nu med halen, og så kan han sige hak. Altså som et bide, ikke? Sådan der. Men honey kender, altså hun kan mærke på ham, at han er nervøs, så hun går væk. Under normale omstændigheder, så vil hun ikke gå væk. Det gør hun ikke. Den står og venter på, at Pelle ville snuse færdig. Men hun kan godt mærke, at han er røv nervøs. Det har han slet ikke styr på, siger hun. Så var der, jeg går igen. Det har han ikke styr på. Men han skal jo det her. Og Pelle har jo også... Ronny, smil dig om. Ronny. Pelle har jo også... Sådan, så gør hun det lige med smiler. Eller gør han det lige med smiler? Lige snu, så er hun for den ene. Hun gør det samme. Og væk. Det må jeg altså lige undskylde. Hvad er det? Han får lov at komme ind igen. Sådan der. Han skal selvfølgelig... Honey, kom. Han skal have lov at gøre det lige så tosset han ved. Kan man sige, så det er, han får det her. Men han, familien har også en, der passer ham. Altså en hundelufter ting. Og sådan en, der passer ham, når de er væk og på ferie og sådan noget. Ikke? Og bare sådan passe. Og der er altså ikke nogen problemer, siger den her hundelufter. Der kan han sådan set lege med andre hunde. Og det har jo noget med brystkasse at gøre, det har noget med mor og far at gøre. Så kan man sige, hvorfor er han så i 28 dages træning? Ja, det er han jo selvfølgelig, fordi at han skal lære nogle nye ting. Han skal ikke lære dem sammen med mor og far, han skal bare lære de nye danse. Fuldstændig ligesom du lærer matematik, eller fransk, eller dansk, eller kinesisk, eller noget som helst andet. Eller jojo, eller badminton. Det er jo ikke nødvendigvis dine forældre, der skal lære dig det. Men han skal jo navigere sammen med sine forældre bagefter. Og derfor, når de kommer, der skal han jo, træne sammen med dem. Ikke? Men nu er vi i gang med det her. Det er hans første møde med de her hunde. Ronny. Det er bare for, at han ikke går så langt. Ikke? Så det er godt, dreng. Sådan det her. Det er godt, Pelle. Så han får den der, han føler... Nå, men vi passer også på mig. Ja, det gør vi. Han kan godt mærke, at de er stærke, de her hunde. Men han har også brug for gode venner, jo. Og han kan jo godt lege med andre hunde, har vi fået at vide. Men han kan ikke være alene hjemme, fordi han har ikke den her brystkasse. Stille hunde. Men prøv at nu træder jeg lige her. Træder på ham. Altså på snoren. Og jeg smitter op her. Så det her... Så det her, det handler om, og så kan man sige, det her, det er en farlig situation. Min hund nede hos mig, ham der, og de kan godt finde på at sige fra, altså min og sige, hey, nu stopper du lige, hvis du bliver for grov, ikke? Men det er han ikke. Han er ikke for grov, nu træder jeg ikke på snoren, nu skal han kunne bevæge sig, ikke? Sådan der, han kan godt lide hende. Men så er det, han laver det der hak.
siger hun. Og der lavede smiler lige sådan en, ikke højt, men rigeligt til, at han godt fatter, at nå okay, jeg skal altså ikke hakke hende, fordi så hakker hun nok tilbage. Og det er jo en, det er jo en god læring for ham at tænke, hey, det ville egentlig være meget smart at være gode venner med dem der. De ser da meget søde ud, små, min størrelse. Ikke min længde, men min størrelse. Så det er jo godt. Så det var bare lige for at vise lidt om, at vi også træner Pelle i 28 dage. Samtidig med, at det er, at vi også træner Simba. Og det er ikke fordi, at det er, at det her det er den første træning, vi har trænet. Det er jo godt, skal. Vi har trænet masser med ham, men det er den første video, vi egentlig bare lige laver. Og så går vi i gang med at vise alle de andre videoer også. Ikke? Og nu låser vi ham op, så han bliver lidt glad. Så er sådan, Og det bruger vi selvfølgelig på gode hunde til, det er klart. Han skal også møde de store hunde, det får I også lov at se. Men små skridt i gangen. Ikke fordi de store de er farlige, men Pelle kan synes, de er farlige, de store hunde. Ikke? Men det er de ikke. Og det skal han også bare opfinde, eller finde ud af, ikke? Og opleve. Så sådan det. Så vi går bare i skoven, ned og hygger sammen med ham. Og så var det bare video nok for nu, at Pelle, kom skat. Ja, det er godt, kom. Kom skat. Ja, det er godt. Smitter. Pelle. Den gider det godt at have. Det var godt, honey. Sådan der. Så går vi i skoven sammen. Og så kan, det var bare for at vise jer, at det er også det, vi laver. Så god aften til jer andre. Kom, dreng. Yeah.